lækker tår på ti. Min stråler som min sol, et lækker tekstsymbol. Hun er i skøn harmoni, den langbenede pige. Hun trænger så frygteligt til en omgang hulig-vulig. Vi tog ud på bakken, og jeg var med på hendes leg. Først en dans i Ølgod og en tur i hul og mig. Hun kyssede mig så helt, jeg blev blæst som kul. Kunstig åndedræt, blev stiv som et bræt. Hun sagde sjove ting, mens hun fik lidt boogie-woogie. Pølsegro på min sko, det er ægte kærlighed. Cadillac, blackjack, baby, vis mig lige din boogie. Så kys mig, kram mig, elsk mig med en god gang boogie-woogie. Ellers bliver du lagt på kø. Hun er en lækker steg, lige noget for mig. Hun havde sommerkjole på, og vi var ude i det blå. Hun ville bare tages i en hård gang boogie-woogie. Jamen, så kom vi da i gang. Det var en helt ny sang. Og nu skal vi så præsentere jer for Johan Isbrand. Hvad blev der egentlig af ham? Han kommer her. Skal vi ikke give ham et klap, redaktøren fra Familiejournalen? Er der hul igennem? Det er der, ja. Jeg hedder som sagt Johan Isbrand, og jeg er ikke helt redaktør, men i hvert fald journalist. Gennem til sommer er det 28 år, så det er livet blevet til nogle år, hvor jeg har skrevet en del om alt muligt og rigtig meget om musik. Og derfor så har jeg også haft fornøjelsen af Lennart og drengene indimellem. Jo, vi lavede engang en video, hvor jeg kom og besøgte ham, der hvor han boede. Og så kom han og lukkede op i sådan en meget fin spraglet jakke, og som han sagde, hej Johan, sådan går vi altid rundt og ser ud her. Og det måtte jeg så tro på. Altså normalt er vi nøgne. Men det tænder ikke så meget Familiejournalens læser. Nej. Men vi gør jo meget for den folkelige musik og for dansktop-musikken, som et af de få medier, landsdækkende medier i det her land. Og derfor så har jeg fået lov at være med i dag, hvor vi jo skal fejre... 60 år! Ja, og det er Lennart Johannesen, alias Fede Finn. Det er hans 60 år med musikken, vi fejrer, fordi... Fede Finn og Funny Boys, de har jo ikke helt eksisteret i...
i 60 år. Hvordan er det nu med det? De har eksisteret i 21 år, ikke? Jo, de var jo ikke født dengang, så jeg var nødt til at vente på, at de ligesom voksede så store og stærke. Så derfor, jeg er jo desværre den ældste nu. Min kone er ældre, men... Jamen, det kan man ikke mærke. Det kan man ikke se. Nej. Kunne du nævne måske nogle af de andre navne, du har optrådt under og med? Altså, i 60'erne startede det med The Capstones. Vi var så heldige at blive nordsjællandsmester i pigtrådsmusik, hed det dengang. Så holdt det op, og genren ændrede sig, og så spillede vi dansmusik, og så hed vi Family Swingers. Og det var der, vi endte i Høveskov. Og på vej ned til stranden, vi har været til nøgenbadning nede. Ja, det er sgu rigtigt. Tænk jer en gang, vi stillede fire damer op, og så skulle vi svømme under deres ben. Jamen, det er rigtigt. Vi prøvede ellers med rygsvømning, men det ville være uladsiggørligt at svømme mellem deres ben. Havde det været i dag, og vi havde svømmet almindeligt, så havde vi været pierced på ryggen. Det er så flot. Altså, ja, det er, man kan være glad for, at der er gået nogle år, tror jeg. Ja, ja, det var lige tidsspring. Det kan klippes ud. Så blev det til rockorkestret Tiger. Vi spillede sådan glam rock, bare overkrop, plateausko og meget beskidte. Det er man også glad for, det er, der er gået nogle år siden. Så blev det til Boulevard. Boulevard Grand Prix-navn i 84 og 85 med Liverpool og siger, du kan lide mig. Så blev det til Super Mario, sådan et spil, hvor vi lige pludselig kom ud til de unge mødre med deres børn, og de havde sådan en Nintendo-spil, hvor man spillede Mario, Super Mario. Og så mødtes alle de gamle musikere fra Family Swingers, og så spillede vi en 3-4 år. Og så havde de efterhånden opnået en status som mange millionærer på nær mig. Og så tænkte jeg på, så må jeg lave et orkester om sommeren. De ville ikke spille om sommeren, og det var der var noget at lave. Så lavede vi Fede Find, og så er historien jo sådan set endt med, at jeg kunne lægge, hvad jeg havde i hænderne til hverdag, og leve af min kunst. Resten er historie, som man siger, ikke? Var det svar? Det var svar, ja. Jeg skal bare lige spørge dig om en ting mere, og det er jo det der med de spraglede jakker. Fordi at jeg har jo selv lidt erfaring med spraglede jakker, men jeg har også erfaring med, at de kryber lidt sådan, med årene. Derfor så har jeg jo også lige, du har lige doneret en af dine aflagte jakker til mig. Fordi du har tabt dig over 25 kilo, er det ikke rigtigt? Jo, jeg har endda lavet en sang om det, inden jeg begyndte at tabe mig. Når jeg har tabt mig 25 kilo, så bliver jeg lykkelig. Er du så lykkelig nu? Jeg er ikke blevet en skid lykkeligere. Det må være tegn til, at vi skal have det næste nummer fra Fede Finder Funny Boys. Og det skal vi gøre, og jeg vil godt have lov at præsentere jer for en af Danmarks smukkeste kvinder i den ældre alder. Skal vi ikke give hende et klap? Hun hedder Judy Glosted. Der er nogen, der har spurgt, hvor hun kommer fra. Og det vil vi godt svare på. Vi vil ikke sige, hvor gammel hun er. Men vi vil godt sige, hvor hun kommer fra. Hun kommer fra Fyn. Kan I gætte, hvor på Fyn hun kommer fra? Prøv nu at kigge på hende. Alle jer, der sidder tæt på, I må kunne gætte det med det samme. Hun kommer fra Rynkeby. Det kan man se på bagtæppet, det er allerede begyndt at rynke. Nok om det, Judy, første gang hun skulle med os ud og spille, det var i Boksen i Herning, og vi kører op. Der var røde lygter overalt. Det var fuldkommen fantastisk, så tænker Judy. Det er da utroligt, så mange mennesker af Fede Find og Funny Boys, de kan samle. Der var over 10.000. Så viste det sig, det var fordi Hans Hinter ser skulle optræde. Der gik 10 minutter, så var Judy fuldkommen forelsket i Hans Hinters her. Hun kyssede med ham,
Og som Hansi Hinterseer sagde, lige pludselig så gik klappen ned på hans tyrolerbukser. Og så kommer Judy bagefter, så siger hun, hvornår siger en tysker godnat? Så siger jeg, det aner jeg ikke. Så siger hun, det gør han lige snart, når lærer at snakke dansk. Så nu skal vi have en hyldsang til Hansi Hinterseer. Forestil jer, I sidder nede i Oberammergau, det ligger 6 km fra Salzburg. Der løber Hansi Hinterseer rundt med sin ski. Den eneste fællesskab, han har med Judy, det er, at de begge to har haft en ski på. Så her kommer Du bist mein Hansi Boy. Som I kender. Han har et bjælkehus i Tyrol. Hans gyldne stemme og hans sange gør mig så glad. Jeg kan dem alle uden ad. Du bist mein Hansi Boy. De hvide viser får han kalket i Helsingør. Det har jeg læst, vi ser og hører. Du bist mein Hansi Boy. Fik vi jo godt nok at vide, at vi sluttede af med dig, Judy. Men altså, jeg kan ikke vente. Så jeg synes, at jeg vil tage min snak med dig nu. Ja. Og du har jo ikke været med hele tiden. Nej, det har jeg ikke. Vi skal jo faktisk tilbage til noget, der hedder 2018. Ja. Hvor at...
Lennart havde brug for en sangerinde, fordi der var jo kæmpe udskiftning på sangerinderne. Det ved jeg ikke, om I har hørt noget om, jer, der er til stede i dag. Men det kan I måske huske. Og hvad var det så, der skete? Jamen, der skete jo det, at jeg kom jo fra et helt andet erhverv. Det var måske næsten det samme. Jeg kom nemlig fra Cirkus Bindevejs. Og så fandt jeg Cirkus Fede Find og Funny Boys, mine damer og herrer. Men det var jo sådan, at min gode veninde og dig, Johan, I er jo faktisk skyld i, at jeg står her i dag. Fordi at... Det var lige det, jeg ventede på, der blev sagt. Ja, ikke også? For min veninde, hun havde set, at de manglede en forsanger i Fede Find og Funny Boys. Og så ringede hun til dig, og så fik I fat i Lennart, og så ringede hun til ham og sagde, jeg har hende, der skal være jeres forsanger. Og hvad sagde han? Nej, det skulle han skudt da. Men så holdt vi et møde, og jeg ved ikke, om jeg tør at sige det, Lennart, men det gik altså meget godt. For jeg står her jo endnu. Og det er 6 år siden i år. Men du er jo også... Ja, der var jeg ung og smuk. Du er jo lidt en showkvinde. Kan man ikke roligt sige det? Altså, det er jo sådan nogle ting, du har lavet. Altså, senest så var du cirkusprinsesse i mange år, kan man roligt prinsesse sige. Og prinsesse. Ja. Jeg var i hvert fald sprikstylemeister i mange år i Cirkus Bindevej, så det var jo fantastisk. Altså, bortset fra, at vi ikke har dyr med her, så er det næsten det samme. Vi havde jo engang en elefant, men den har sgu tabt sig. Var der ikke noget med nogle orner? Jo. Men det er sjovt. Jo, det har jeg været med. Og man tror ikke, man har lyst til at være her mere, vel? Men det har man. Det har været fantastisk. Og det har været rigtig sjovt at prøve at være med i den her branche. Fordi selvom man har været med, og man har været med rundt i hele Danmark med et cirkus, så er det her alligevel noget andet. Her har man publikum helt tæt på, også... Men sammen med nogle herlige gutter, har vi givet dem en hånd, mine damer og herrer. Og vi har stadig elefanter, Judy. Ja, vi har stadigvæk en lille elefant med. Ja, det har vi, en lille dumme. Ja, Judy, hun er så vild med den snabel, elefanten har heroppe. Ja, ja. Nå, pyt. Jeg vil forlade jer igen og overlade jer til lidt mere musik. Lidt mere musik. Tusind tak. Tak til Johan. Har I fået jeres motion i dag? Og det er sådan, at når vi nu spiller denne her sang, som er en kult sang, folk danser i kæder. I må for øvrigt også godt danse herop, hvis I skulle have lyst til det. Så her kommer Volvo B18 210. Første gang i starten af 70. Du var 4, jeg var 7, havde meget der skulle læres. Tog en tur i dig, det var den bæreste plads. For at se hvad du egentlig kunne, vi gav den fulde gas. Hun er min Volvo B18 210. To sidespejle og med 10-3 om bag. 160 kilometer ud af lige vej. Min Volvo B18, jeg elsker dig. Vi voksede op sammen, både dig og mig. Tog ture ud til Saxe Strand, du kørte den lange vej. Og når vi rullede hjem igen, vi slog et smut forbi. Tanken ned på Oddervej, fyldt på for 110. Hun er min Volvo B18 210. To sidespejle og med 10-3 om bag. 160 kilometer ud af lige vej. Min Volvo B18, gud, jeg elsker dig. Jeg har givet mange gaver, du fortjente hver en. Make-up til din undervogn, min lille høje sten. Vi vil følge sad hånd i hånd fra nu til evig tid. Jeg siger det her, jeg har sagt det før, du er min kærlighed. Hun er min Volvo B18 210. To sidespejle og med 10-3 om bag. 160 kilometer ud af lige vej. Min Volvo B18, jeg
elsker dig. Hun er min Volvo B18 210, to sidespejle om et 10-3 om bag i. 160 kilometer ud af lige vej. Min Volvo B18, jeg elsker dig. Hun er min Volvo B18 210, to sidespejle om et 10-3 om bag i. 160 kilometer ud af lige vej. Min Volvo B18, jeg elsker dig. Og nu skulle jeg tale lidt med tangentspilleren Torben Eilersen. Ja. Det er den flotte herre, der står her. Tak, Johan. Og jeg giver en øl i pausen. Du har jo heller ikke været med fra starten. Nej, du kom med samtidig med Finn, som vi snakkede om lige før. Ja, jeg kom med, da Fede Finn havde den store udskiftning. Det var sådan set hele bandet, der blev skiftet der. Det var hele bandet, ja. Så der var ikke nogen funny boys og slet ikke nogen damer. Der var kun Fede Finn. Ja. Vi var et helt nyt hold på... Ja. Og hvad var det af I to nye musikere? Så hvad var det, I lavede dengang? Jamen, vi spillede jo med Torben Lindær og Walkers. Det har vi aldrig hørt. Nej. Dem kender jeg godt, ikke? Det var ham, der lavede den der... Sha-la-la-la-la. Sha-la-la in the morning. Den ved jeg ikke, om Lennart kender. Nej. Nå. Og I havde jo mødt hinanden ude på markedspladserne og sådan noget, fordi I spillede til... Lige præcis. Til de samme arrangementer. Ja, og jeg har jo også kendt Lennart i mange, mange år. Og så stak vi jo hovederne sammen, og så lige pludselig så blev vi enige om, så prøvede vi da at blive en del af Fede Find & Funny Boys. Det må du godt kunne lide, så. Ja, det er sjovt. Da vi snakkede sammen om det, der sagde du også, det var ligesom at være en gøjler. Ja, der er sådan lidt cirkus over Fede Find, jo. Det kan jeg jo godt lide, jo. Uden at sige for meget, ikke? Og så kan jeg også godt lide, at her, der må vi godt skrive nogle glade sange, nogle sjove sange. Jeg synes, der er så mange i dag, der skriver de der tudesange, og det er så kedeligt, og smerte, og... Ja. Men vi her, der har vi nogle glade sange, og vi må også godt lave nogle frække sange. Jeg ved godt, Judy ikke er så meget for de frække sange. Fordi vi har jo en, der hedder, Vi vil se jeres bryster. Og den er vi jo glade for. Det kommer ikke. Nej, desværre. Men der kan jo godt være mangel på det lidt humoristiske, ja, og det, præcis, ja. Og det sjove, og det, der var jo et orkester engang, som I alle sammen kender, der hed Shubidua. Shubidua, lige præcis. Ja. Og de er der jo ikke mere, så I er nødt til at udfylde hele rollen der. Ja, og der synes jeg, der har vi jo lidt af samme. De var også ret dygtige til at lege med ordene. Og det, en gang imellem slipper Lennart også godt fra det, og nogle gange ikke så godt. Det er sådan, det er lykkedes ham at skrue et par gode ord sammen. Ja, lige præcis. Så. Jeg giver ordet og lydene til jer igen. Ja, så vi kører en 8-10 år endnu, Jørgen. Så vil jeg godt lige have lov at præsentere jer for vores mand her, Torben Eilersen. Tusind tak. Det var faktisk lige før, vi havde måttet melde afbud i dag. Havde det ikke været ærgerligt? Det er sådan, at i morges kl. 8 på Køge sygehus, der blev Torben far til tvillinger. Nu er det så, at han skal skynde sig hjem, når vi er færdige. Han skal hjem og fortælle det til sin kone. Det er sådan, at vi skal have en sang nu, der er skrevet om det her område. Jeg ved ikke, om I kan huske, der var en borgmester her i Odsherred, Trundholm Kommune, der hed Finn Madsen. Finn Madsen. Da vi lavede denne her sang, vi skal have nu, der lavede vi den på grund af Finn Madsen. Fordi Finn Madsen, han var næsten lige så fed, som jeg var engang.
Og så var han skide sød og rar og altid venlig. Og så tænkte vi på, jeg var reklamemand dengang og skulle lave reklamekampagne for Finn Madsen. Så jeg tog en side i Odsherredskysten, og så satte jeg 50 billeder ind, små billeder. Og så øverst så skrev jeg, Finn Madsen. Forstod I den? Nå. Det var godt. Og så lavede vi den sang, som er sådan en hyldesang til Danstoppen. Det var lidt en parodi. Eilersen synger den, og den hedder Jeg er en glad lille cowboy. Med spidse støvler, ternet bomuldskjorter, stramme jeans og læder og cowboyhat. Jeg har lige købt en pony, den hedder Macaroni. Jeg rider på den både dag og nat. Jeg er vild med dyret, skodagen blev fyret. Vi red ind til byens bedste bar. Og whisky juice til alle, piger der kan knalle. My country boogie, er I klar? Jeg er en glad lille cowboy med skyder og lasso og hat. Men jeg har mistet min pony. Skal jeg være alene i nat? La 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 la. Der stod Country Connie, sagde du godt nok funny. Min ride elastik blev hurtigt spændt. Håret var kastanje, figur som en kampagne. På Dolly under tøj, så jeg var tændt. Mine dansetrin de funker, jeg mærker rytmen dunker. De kalder mig The Big Rodeo Tyr. Blandt alle disse kvinder, der skal jo være en vinder. Hvordan skal jeg dog vælge kæledyr? Jeg er en glad lille cowboy med skyder og lasso og hat. Men jeg har mistet min pony. Skal jeg være alene i nat? La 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 la. Sagde du til noget, jeg blev rød i hovedet. Country Connie ville se min hest. Jeg kunne ikke finde dyret, det virker nærmest syret. Fri dressur, det passer ene bedst. Jeg er en glad lille cowboy med skyder og lasso og hat. Men jeg har mistet min pony. Skal jeg være alene i nat? Jeg er en glad lille cowboy med skyder og lasso og hat. Nu har jeg fundet min pony, så nu bliver historien forbladt.